Nu bruger jeg lige dine nøgler til at kramme op hit. Vi skal den egentlig op om lidt, men Ja. det går med lidt, Godt, at den ikke er større. lidt længde, ja. Tror du, du skal have den den anden side, eller? Det kan jeg godt. Jeg håber, jeg har spillet nok til at... Det er nok det, jeg tænker. Jeg burde have den. Undskyld, det er ikke så det mere i færdig med der. Skal jeg... Så skal vi også have 2 op måske. Ja. Løs trøjen og styrer ham med det. Og han er ikke ligefrem den der brede af at løbe helt stærkt fremad. Så du skal ikke være bange for, at han... Så du bare skrider ud på hovslaget og bare vender dig til ham. Første var omgangen, ligesom på mod på hende, altså mod på ham. Bare tage det. Jeg er stille og roligt, så fint. Måske gå til venstre. Der var hun altså klar til at skulle af med noget. Vi er absolut ikke enige om, hvad vi skulle. Hun kom kun lige op i boksen, og så skulle hun af med det hele. Så der er mere, altså, så kan man sige, så er det bedre, at vi klarer det, når vi er afsted. Ja, det er ligesom, at det er lidt farligt. Okay, jeg gør det nok. Det går lidt ud af ham. Sådan der. Det er vigtigt med ham, at man bliver ved med at drive en bagfra, fordi så, ellers så misforstår han lidt, om han tror, han skal stå lidt stille. Men altså det der, det ser fint ud.